været væk i 2 døgn. Hvad fanden skal vi gøre? Hvad fanden skal vi gøre? Vi pakker vores ting og går ud og leder efter ham. Vi henter Mathias, Philip og Jesper. Hallo drenge, skal vi ikke game noget Dota, hva'? Jo, okay, så er det jer to mod mig. Ja, men så skal vi fandme også høre noget basseren der i baggrunden, ikke? Nej, det er så i orden. Ja, det synes jeg også. Hold kæft, mand. Så du, hvad Philip lavede med Charlotte i går, mand? Ja, det ligger og kører der. De ligger og kører sig hele tiden, og så ser de film. De siger, de ser film, men de ser fandme ikke film, mand. Jeg tror også godt, der ikke må plus af den der. De ser film i baggrunden, og så ligger de her snaver. Er det ikke noget? Nej, det gør vi da ikke. Vi ser kun film. Ja, det vil jeg også sige, hvis jeg var dig. Hallo, Lukas er væk. Vi skal lede efter ham. Ej, er det rigtigt? Seriøst. Helt seriøst. Ja, kom nu, pak jeres ting, så vi kan komme ud i skoven og lede efter ham. Okay, det gør vi, drenge. Kom så, mand. Kom så, mand. Så går vi. Så Julie. Kom så, mand. Hvorfor skulle vi med ud og lede? Hvor er han blevet af? Jeg ved ikke, det var noget med en eller anden manddomsprøve eller sådan noget. Skulle han så sove i skoven, eller hvad sker der? Ja, eller så ville han overnatte noget helt andet. Jeg håber altså ikke, der er sket noget. Nej, det kan jeg snart med ham sidst. Nej. Ja. Kan vi ikke blive tastet med her sådan den her? Jo. Efter den svans, du er, Charlotte. Hold da kæft, Mathias. Kom med, Charlotte. Ja. Så bliv bare her. Ej, det er bare Det der spil med Dota. Ej, det kan vi gøre senere. Hold kæft, jeg skal fandme tisse. Vent lige lidt, dreng. Vent lige der, dreng. Jeg skal lige tisse. Ej, du tisser hele tiden. Jeg kan ikke gøre for det. Hallo, lagde I ikke mærke til, at Mathias og Lukas, de blev uvenner lige inden Lukas han tog ud i skoven? Ja. Hvad var det, de blev uvenner over? Jeg ved det faktisk ikke. Vi kan jo prøve at spørge ham. Ja. Hej, Mathias. Hvor blev han af? Jeg ved ikke. Er han ikke ude at pisse? Ej, så lang tid kan han det heller ikke være op til. Jeg er aldrig blevet til. Han må være gået op til bålpladsen, tror jeg. Ja. Lad os gå derop, kigge. Ja, kom. Hvor mange har egentlig udført den der manddomsprøve? Det er der penge her. Det er mig. Hvad gør det egentlig ude på? Du skal over det herude i 2 døgn, hvor du kommer have en kniv med, og så noget tøj. Og så, når du så udfører den, så skal du gøre alt for at stoppe de næste på at udføre den. Jeg er den eneste, der har stået den manddomsprøve. Så skal du blive ved med. Så... Så Lukas,
Rigtig godnat. Altså, jeg kan ikke finde på at gøre Lukas noget for tredje. Det nej. Ej, Han er ligesom... Hvad siger du? Skal vi ikke gå ind og sove nu? Jo, lad os da. Det er sgu egentlig underligt, noget både Lukas og Norman forsøger. Ja, hvor bliver de egentlig af? Jeg ved det ikke. Men skal vi gå ud og lede efter dem, eller hvad? Nej. Det kan vi ikke nu. Det er jo helt mørkt. Ja, vi skal lige sove først. Vi leder efter dem i morgen. Det er vores bedste venner, der er blevet væk. Jeg kan fandme ud og lede Nej, efter. Jeg skal altså sove. Philip, lad nu være. Philip, vent nu til i morgen. Okay. Har Philip ikke været væk lidt længe nu? Lidt. Han er ikke noget. Hvorfor går han også ud midt om natten? Jeg synes, det er dumt at gå ud alene. Ja, det er det altså også. Hvad er det? Var det ikke Philip? Var det? Det må det være. Hvem skulle Vi det er ellers fandme være? vi er nødt til at gå ud og lede efter. Nej, jeg bliver fandme her. Jeg bliver altså også Tag her. nu sammen helt tøst. Altså, nu er der 2, der er forsvundet. Nej, 3, der er forsvundet. Det er ikke for ingenting, jeg har klaret vandet for. Smart ass. Jeg håber, han dør. Ej, nu er det fandme ikke sjovt mere. Ej, det er det altså ikke. Jeg tror ikke bare, de tager pis på os alle sammen. Det kunne godt. Det kunne lige ligne det. Ja, det det kan ikke være rigtigt. Der er så mange, der forsvinder på så kort tid. Nej. Skal vi ikke bare tage hjem? Jo. Det er fandme en dårlig joke. Ja, det synes jeg virkelig også, der. Ej, var det åndssvagt. Ja, men har altså også lidt uhyggeligt alligevel. Ja, det synes jeg godt nok også. There's a moment in time, and it's stuck in my mind. Way back when we were just kids.